Halløj alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video af Miniby Cities, har jeg fundet ud af, at den hedder. Så ja, det er ret fedt, I guess. Men ja, jeg har fundet ud af, at min anden video, altså den første episode, har 41 visninger. Det føler jeg ret godt i forhold til, at jeg kunne have haft den i 2 dage. Så ja, det føler jeg er ret fedt. Så Men skal vi ikke bare komme lige i gang med videoen? Første vi lige skal tjekke, det er hvor er det? Der. Okay, så de fleste det er bedst, eller det, jeg ved ikke hvad du vil kalde det. Byens tur var fuld af sjov, simpelthen. Men ja, skal vi ikke bare komme i gang med videoen? Jeg tænker vi skal bygge videre den her vej ud eller et eller andet. Men timelapse. Nej, den her vej. Ja, timelapse igen. Okay, lille update her. Jeg føler, at det går ret godt. Vi har fået vi er kommet op i niveau 7. Jeg har fået lavet nogle skyskrabber. Det ser ret godt ud, vil jeg sige. Hotel. Og så var basically det hele her. Det er nyt. Men ja, det ser ret godt ud, vil jeg sige. Jeg har også fået bygget lidt videre herover. Vi kan se. Men ja, det var bare lige hurtigt update. Jeg laver lige det her imellem her. Så ja, timelapse igen. Okay, så er jeg tilbage. Jeg tænker næsten, det var det for i dag. Men det sidste, jeg lige vil gøre, det er at, ja, nu er jeg level up. Det var det, jeg vil gøre. Så lad os se, hvad vi har fået. En skyskraber og et kontor. Okay, ikke dårligt faktisk, tror jeg. Jeg tror ikke, det er dårligt. Og så har vi også, vent, jeg kan lige hurtigt, nej okay. Men sådan har vi også en kirkegård, 4 tårn, og så et lufthavn, og så offentlig pool, og så en panda resort ting. Nej, what? Det skal være her.
sidst. Ja, men det tænker jeg var lidt det for i dag. Så hvis I vil se mere af det her, ligesom sidste gang, så skal I bare huske at like og subscribe, eller bare, jeg ved ikke. Men tak fordi I vil se med, og hej!